Hvad var den første bemandede rumfærge til månen? Vil du sige 11? Hvad siger I? Vi skal svare. Vi siger 13. Apollo 13. Ups! Hvad var det? Det var helt forkert. Det er Apollo 11. 11. Nej, ja, jeg sagde 11. Du sagde hold op. Nu er det vores tur. Nu er det vores tur. Ja. Hvorfor fanden valgte jeg dig, mand? Vinderholdet, ja. Er det... Den anden side. Den anden. Ja. Er det ikke for den? Nå, må vi høre. Det er jeres. Yder det klart. Hvilken dansk film vandt som den første en Oscar-statuette for bedste ikke-engelsksproget film? Okay. Det, yeah. Hvad er det for en dansk film? Du har set Oscars. Jeg har nemlig set det. Jeg har set det 3 år i træk. Okay. Der er også bare et eller andet her, der siger mig... Ja, nu må du ikke. Men jeg kan ikke. Pelle Erobreren. Det er ikke vores svar. Det tror jeg ikke. Lad mig lige tænke, Pelle Erobreren, det er Pelle Hvenegaard. Det er jo dagens mand. Nå, jeg blander det fuldstændig sammen. Ja. Dagens mand. Hvad hed han? Tyler, the Creator. Tyler, the Creator. Create your own future. TED Talk. Teddy? Vi skal lige tilbage på sporet engang. Han spiller det er en ikke engelsksproget vinder han også. Rolig nu. Ricky Martin. Så skal I svare. Okay. Yeah, svare en film. Ricky Martin. Ricky Martin spillede i Telepakken 2005. Der hed det kun Parken. Ej, 2005. 5, 4, 3, 2, 1. Han var i Parken nemlig. Der er ikke tid. Det er ikke hende. Hvorfor? Hvad er det der? Er det det der dumme Apollo, I fik forkert? Så skal I sidde. Er det ikke dårligt taber, det der? Nej, det er sgu da ikke derfor. Hvad er det så? Fordi du har stjålet min identitet. What? Nej, what? Det er mig, der spørger. Hvad siger han? Ja, jeg spørger også. Hvad siger du? Ja, den dag, jeg glemte at logge ud af Facebook på din computer. Ja. Og du stjal min identitet. Det var en face rape. Hvad snakker han om? Nej, men det var det ikke. Hvad snakker han om? Det var en dum face rape, som så går hen og bliver til... jeg havde job. Det har du så taget nu. Jeg havde dig som kæreste i 10 år siden gymnasiet. Skat. Hvad snakker han om, Kirsten, Martin? Jeg kender ikke dig særlig godt, men jeg synes bare, du skal blive siddende og lære lidt af situationen. Er det rigtigt? Om det er rigtigt? Har du været ham? Har han været dig? Altså, kan du overhovedet kende forskel? Så Maria skal så gør vi sådan her. Så vælger vi, ikke? Så kan du vælge. Vil du skal vi vælge ød? Kedelig Calvin? Måske. Eller Maria skat. Ikke skat. Elsker dig. Ikke? Gør det. Ja, giv sødt far. Kom så. Nej. Okay. Okay. Vent. Pelle Erobreren. Det er forkert. Hvad? Babettes gæstebud. Nå. Jeg tror, det var JC. Så går vi kun én. Øllebrød. Hyllebrød. Det här är bestämt Vövklikå 1860.